Så, børn. Vilfred? Du er Vilfred sulten. Han skal også have lov at få noget mad. Her, Åvej nummer 34. Og herover er der en parkeringsplads. Og så kommer man ind her. Sidder Jakob og Vibeke og Diana på vores lille bænk. Og her er der værktøjskur med græsslåmaskinen. Nu er der lige låst af, og der står alt muligt derinde. En lille dejlig lille bakke. Fordi vi snart tager afsted. Fantastisk vidunderligt tæppe. Ganske rædselsfuldt. Op ad havetrappen her. Der er jordbær her. Kæmpe hasselbusk. Den skal man nok kigge på og gøre noget ved. Og det samme her på den anden side. Kæmpe hassel. En bregne, det er fint at se. Her. En terrasse, som også kunne trænge sin kærlige hånd. Og her. Der er et fint sted her til en bænk eller et eller andet. Kig ned i haven. Kig ud over kolonihavelandskabet. Skal jeg have mig et sørøverflag, jeg kan hejse? Og så er der lidt med nogle fliser, man skal kigge lidt på. Og gangen bag huset. Og så går vi ind. Her. Badeværelse, eller hvad vi nu skal kalde det. Håndvask. Bad. Gammel defekt opvaskemaskine, som skal smides ud. Og en bordopvaskemaskine, som virker efter sigende. Så halløj, det skal man lige kigge på. Nogle rør og noget. Vandvarmer, som skulle være ny. Toilet. Vask. Og så kommer man ind her i det lille soveværelse, som er lille. Og lige noget med noget bræddeværk der. Lille bitte. Og så kommer man ind i køkkenet og stuen, som ser sådan noget 2 barstole. Dejligt vindue ud. Øjeblik, Vilfred, jeg laver lige den her video. Så kan vi lige gå herud og kigge også. Dejlig terrasse. Kan vi gå rundt om huset. Her i køkkenet. Der er komfur her. Og vand. Ja, det virker sgu da, mand.
Vi snakker om, at man kunne udvide her, terrassen herud til, med sådan et dæk. Det kunne være ret fedt, ikke? Jo. De er så mange. Nede langs ved vokset have. Så en syren mere her. Og rhododendron her. En fin lilje her. Hej børn. Hej Diana. Vi takker af. Skal du med på filmen, Cecilie?